Vi tager den. Jeg byder jer alle sammen rigtig hjerteligt velkommen til festdag for Martinus kosmiske indvielse. Og jeg håber, I får alle sammen en rigtig god dag, og vi hygger os sammen. Der er en del af jer, der bagefter har meldt sig til veganerbuffeten. Det foregår også her inde i salen. Men foreløbig så er der indlagt to pauser. En kvarterspause, og så er der kl. 14, og så en kl. 15.15, der var en time, hvor der er lavkage og kaffe og te og så videre. Så folk får lige tid til at tale med hinanden. I kan også gå rundt og tale med folk fra andre borde, så I lige lærer nogle forskellige at kende. Det er der også mulighed for, selvfølgelig. Og der er en del af jer, der ikke har været her før. Bare til jeres orientering, så er der toiletter ude i foyeren over på den anden side. Og så vil jeg lige sige, alt det vi laver fra arrangøren bag det her er Livets Skole i Martinus Åndsvidenskab i Brøndby. Og vi laver jo kurser, foredrag, workshop osv. Vi laver sommerskole i Odense blandt andet hver år. Og det her er vi ved at gøre til en tradition. Det andet år vi holder det, og vi vil gøre det til en tradition. At holde Martinus kosmiske indvielse, som han jo sagde, var det egentlig det vigtigste at holde i forhold til hans fødselsdag. Så var indvielsen jo faktisk meget vigtigere. Det, lige, jeg vil bare sige noget praktisk om det med madbilletterne. Majbo, som går derovre med Axel i hånden, hun sælger madbilletter på et senere tidspunkt, enten i pauserne, eller lige før vi har på buffet, så kan I købe madbilletter af hende til veganerbuffeten. Det er bare en praktisk ting. Og så er det mit job at sige noget meget kort om at informere og lave udstillinger om det tredje testamente. Det vi har gjort i dag, der har vi sat en hel masse op her på scenen blandt andet, og rundt omkring i salen. Det er ikke alle tingene, der har fået spot på, vil jeg lige sige. Jeg manglede lige 5 spot, da vi skulle sætte det op. Jeg kan ikke finde dem. Vi var mange til at stille op. Der er mange, der trækker læsset her. Det er sådan en time på en 15-20 stykker til at sætte det her show i gang. Og vi er heldigvis et godt team, der hjælper om det. Vi laver en masse udstillinger. Vi laver 17 i år i Danmark hovedsageligt. En i Sverige, og der er også mange, der laver udstillinger i Sverige. Thor blandt andet. Thor Gjørvad, som ikke er her i dag. Han trækker et mega læs op i Sverige. Og så bliver der lavet messer i Tyskland i samarbejde med Brøndby. Og det vi gør her i slutningen af april, udstiller vi for første gang i London. På Body Mind Spirit Festival i London, i Olympia Hall i midten af London. Det er et meget kendt sted i London. Ligesom Billedcenteret er kendt i København, er det også meget kendt. Og der ser vi de vægge, vi har over bag her. Jeg ved ikke, om vi kan få lidt mere lys på det, men der er måske lys nok på det. Men over bag har vi simpelthen de vægge, vi stiller op i London, de tre derovre. Vi har droppet det der med at have flere sprog på, så vi har kun taget det for englænderne rent på engelsk. Og vi går simpelthen ud med The Third Testament. Vi kalder det ikke alle de her ting, der har været kaldt i 50 år, som folk giver. Og man kan også se, vi øver os i at sige kort, hvad er det tredje testamente? Det er egentlig bare at lære at tælle til tre, ikke? Der er det gamle, det nye og det tredje. Og så bare fortælle det på den måde. Og det er simpelthen klartekst. Vi kalder det også The Continuation of the Bible, Martinus Spiritual Science. Vi siger, det er klartekst, som tyskerne siger. Vi siger det lige præcis, som det er. Og vi står på mål for det tredje testamente. Og det er jo en nyskabelse inden for sagen, man tør sige noget om det. Men næsten uanset, hvor I vender jer i lokalet, så vil I se det tredje testamente nævnt alle vejen. Og man kan lige så godt kalde det. Jeg er sikker på, at det bliver støttet fra forsynet, når man siger, hvad det er. Og ikke stikker det under stolen. Men det er altså den måde, vi gør det på her. Og det, vi har i London ser vi meget ud frem til at lave denne udstilling. Fordi udstillingerne trækker studiegrupperne i gang. Det har vi set i Danmark på cirka 3 år. Er der kommet 10 helt nye studiegrupper i Danmark. Der kommer selvfølgelig også studiegrupper af sig selv. Det ved vi godt. Der er mange, der bare får lyst til at læse værket, læse det tredje testamente af Martinus, og så bare går i gang. Og det er ikke, vi behøver jo ikke at være der, for de går i gang, men vi gør det lettere for dem. Vi sætter startpakker i gang, vi er et servicecenter, for at de kan komme i gang med symboler, med bøger og alt, til en billig pris, til kostpris og i ægte, uændrede udgaver. Og vi gør det lettere for dem simpelthen at komme i gang, og det vi gør i de store byer, der slår vi skilte op, og derfor er der opstået for eksempel studiegrupper i Aalborg, Aarhus osv., og de her udstillinger, der står her rundt omkring, de hører til i Midtjyllands, Sønderjyllands, Nordjylland, Fyn osv., de er uddelegeret, vi uddelegerer nu opgaverne, det er et fælles projekt, det vi laver, det er simpelthen et fælles projekt, hvor jo flere, der har lyst til at lave udstillinger, jo bedre. Så man kan komme i gang med det og informere om det. Det kan man snakke op og ned og stolper på, men det er ret enkelt.
det er jo egentlig bare at stå og så sige, at der findes nogle bøger og nogle symboler. Og det er jo meget underbelyst i dag. Mange unge mennesker kommer til standene, og de kommer og spørger, hvem er Martinus, og hvor kommer han fra, hvad lander han fra? Det er et meget normalt spørgsmål. Så der er jo mange, der slet ikke ved, at han er dansker i dag. Det vidste man måske for 50 år siden, men i dag er der mange ungdomme, der slet, de er helt i tvivl om det. Det ser vi tydeligt. Men der er stor opgave at gøre med det her. Men nu prøver vi London. Hvorfor nu London? Nu har vi prøvet. Det kom simpelthen til os. Vi fulgte ligesom vores impulser. Der kom en masse englænder ind i Aarhus-standen. Og vi tænkte, derfor kører vi også engelske studiegrupper her i Brøndby, ligesom vi kører danske, selvfølgelig. Og derfor øver vi os i at forklare det på engelsk. Og målet er selvfølgelig at sætte studiegrupper i gang i England. Og alt hvad vi laver, det kører på gaveprincippet. Derfor har vi en kasse der ved døren. Ingenting koster noget i dag andet veganerbuffeten, man selv vælger sig til. Så man kan putte i kassen, hvis man synes, at det er godt, og man kan også lade være, hvis man synes, det er godt. Det er helt frivilligt. Men alle vores udstillinger, alt hvad vi har lavet igennem mange år, i samarbejde især med svenskerne, er alt sammen alene baseret på gaveprincippet. Og for at vise det gode eksempel, så giver vi her fra Brøndby en gave. Det er den her bog omkring min missionsfødsel, der ligger på alle borde. Det er en gave til jer. Sådan en startgave til jer. Uden betingelser, I kan bare tage den. Og det er den eneste bog, Martinus har skrevet om, hvad han oplevede der i de dage i påsken 1921. Det handler om i dag, vi fejrer hans kosmiske indvielse. Og så tænker jeg, at jeg har sagt det, der skal siges, for jeg prøver at overholde tidsplanen, og også opfordre de andre til at overholde tidsplanen. Og så vil jeg give ordet til Rolf Elving.